Vil du min kort? Jeg forstår godt, hvordan du har det, Peter. Tyskerne skyder ikke kvinder, de skyder heller ikke os. Hvis de kommer til Tyskland, så dør de i en korsetlejr, og jeg får ikke lov til at sige farvel. Peter. Du skal tage dig sammen. Vi skal klare det her. De må ikke knække os. Jeg elsker Tulle og Kulle. Ja. Tag dig sammen, Peter. Du kan godt. Det er godt.